De er med til at gøre noget for sit lokalsamfund. Simpelthen så godt. Fortsæt. Det er virkelig gode. De får noget ejerskab. Det tror jeg gør rigtig meget for dem. Kunne I ikke lige sige, hvem I er? Det er meget nemmere, end jeg står og siger noget. Mit navn er Peter. Jeg kommer fra Velkommen. Det er os, der bygger 153 rækkehuse. En af kerneværdierne, vi har i Velkommen, det er fællesskab og bidrag til lokalsamfundet. Og derfor er det også helt naturligt for os at inddrage en god nabo som Nordskoskolen i et projekt som det her, kan man sige, hvor vi tager en god kommende nabo og integrerer et samarbejde med dem, hvor de bidrager til at gøre en byggeplads og et byggepladshegn, som normalt vil blive fremstå lidt kedeligt. Så er det rent faktisk noget, der får noget personlighed. Så prøver vi os lidt frem. Det er det, man faktisk kommer længst med. Det er også noget, som børnene, der kommer til at gå forbi hver dag, de kan være stolte af. Men tegn nogle af murstenene, så man kan se det. Det, de sidder og laver, kan have en positiv indflydelse. Være med til at udsmykke noget, at de faktisk godt kan gøre noget. Det er jo også en proces. Har du maling på øret? Og de skal sidde i nogle grupper og arbejde sammen. Hvordan udsmykker vi så den her plade, så det kommer til at se godt ud? Så den der demokratiske proces er der jo også. Men det er bare, hvor langt skal det så gå op? Kan I huske, at vi havde både håndværk og design, vi havde matematikken, vi havde noget billedkunst. Altså alle de fag, vi kobler ind i det. Der er også noget natur og teknik i at snakke om. Man godt vil være selvforsynende og bæredygtige byggeri, begyndte de lige pludselig at snakke om. Så alle de her ting, det er jo læringsproces i, at man kan snakke hele tiden videre ind i det. Og det gør også, at man kan gå ud som lærer, måske at lave lidt om i sin årsplan og sige, jamen nu har jeg haft noget om bæredygtig byggeri, og så kan man faktisk drage den vinkel ud fra det. Jeg tror også, det giver et boost på selvtillidskontoen i forhold til, at de kan altså godt, de kan mere end de tror, for bare at være mega seje hele vejen igennem.